gode udfordringer, så rent motorisk. Nu skal vi sige, og nu skal vi tænke på, at nu... Så glider du bare hele vejen. Mere løs end det, når du skal bare kravle ned under. Ja. Det gør det lige over fælden, jo. Den kan mærke os hunde. Den har jeg jo taget. Den har hun heldigvis højt på. Og det er derfor, den er løs. Det er fordi, Hun sad og hang i det. Ej, det- Det er derfor, den bliver nervøs. Ja. Der er langt mellem Pas nu på træerne. fælderne, der er nede under, ikke? var det her i svinger? Bare, hvis Så du kan følge dig. Så der kun er en her. Cirka i den her højde. Jeg har sådan en rød streg over. Ej, det ser hyggeligt ud. Ja. Det er ret nemt. Man skal selvfølgelig ikke lægge super meget vægt ned på de her kæppe. Det er jo nogle halvrødne nogen, ikke? Men de skal også bare bruge til at støtte, så vi kan jo se, at det er sådan set gå med en. Det er lidt sværere selvfølgelig. Det kan godt lade sig gøre. Så kan man så komme over. Det er sådan en måde at placere sådan, ligesom at man skal vende sig til at have balancen i, at man holder her, ikke? Altså den her, altså jeg har hørt om, jeg har haft nogle kollegaer, altså, hvor jeg har haft en grimme uheld med det. Her, hvor den er fint stram. Jeg kan se, den er rigtig fint stram. Jeg er jo ikke i nærheden, og det vil et barn heller ikke være med sit tyngdepunkt mellem de to bindingssteder. Er det tydeligt forklaret, eller så må jeg lige sige til, hvad det er. Så det er bare, man skal bare sørge for den her stram. Den nemmeste måde at sørge for noget stram på, det er at lave den mellem træer, der ikke er for langt fra hinanden. Jeg kan jo se de to baner, der går over med en, så er det så svært, ikke? Det er rigtig svært. Og det er jo næsten den samme som den der. Der kan man jo have forskellige vinkler på støtteringen, og det er 90 grader på der, hvor man går. Så er den ret nem. Så kan man jo så gøre den mindre og mindre. Hvis jeg så bare skulle gå sådan her, uden den anden der, så det er svært. Jeg er armene samlet. Det er man også normalt. Man er bare ikke stærk nok, til man først begynder at falde den ene eller anden vej, så kan man ikke holde sig med armene. Vi har ikke kræfter nok, så vi er ikke en fugl. Så vi skal... Det er nemmere at ligesom at bare krabbe sig sådan her rundt. Sådan. Det kan jeg godt lade sig gøre. Selvom jeg kommer forover her, ikke? De her arme, de kan ikke ligesom give sig mere. Det er jo ligesom sådan der. Så kan man komme over på den måde. Ellers prøver du det. Nej, vi skal have den højere op. Jeg skal prøve at binde en der højere op. Det der er vigtigt, hvis man lidt ned. prøver at vise børnene. Gå med dine ben i skiftevis. Fordi hvis du trækker, kommer til frem, og man skal også det samme med benet. Altså ligesom skubbe op, og så pres fremad. Eller ellers er der simpelthen for meget friktion her, så kommer det til at gå ondt, ikke? Man skal løfte sig op, og så gør man sådan her. Nogle små bevægelser, ikke? Ja, men altså det... Det er klart sværest lige på midten. Ja. Hvis man kommer over, hvad kalder man det, grøften, eller på den her måde. Og så har vi lavet to dobbelt 8 styk, som man ligesom kan træde ind i. Og så har den her snor, den holder ligesom en. Den her snor kan man ligesom bruge til at hive. Og så der er det bare, det ved jeg ikke. Hvis nu man sidder fast derude eller sådan noget, så kan pædagogen lige hive en ind. Så hvis man lige sætter sig, så kører den lidt. Wow. Det var det mener med. Wow. Den er god. Der er nogle gode. Det er fint. Ja. Så han har overskud, kommer lige tilbage. Ja. Den er også en farlig trolde. Det var godt. Tricket er at løfte den over hovedet. Ja. Det er meget God fint. idé. Ja, god idé. Ja, så jeg sagde, at vi skal bruge ret. Ja.
skal have en kæmpe stor hånd. Den er rigtig fin. Vi skal have en